du set stormen derude? Det hele er ved at blæse væk. I vores familie er vi tæt på hinanden. I vores familie passer vi på hinanden. I vores familie, der er det mor, der får det til at køre. Så hvad skal vi med en far? Så nogen har det med at dø eller komme i fængsel. Mor, vågn lige op. Donna! Lene, skynd jer ned! Mor, hvad sker der? Der er ikke nogen tone, Hvis vi ringer nu, så er det her om en halv time. Hej, jeg hedder Rasmus. Jeg kommer fra politiet. De vil skille os ad. Hej, jeg hedder Ip. Jeg er psykolog. Hvis ingen ved det. Vil du holde det hemmeligt? Hey, Monika! Han er udenfor. Monika! Hvorfor fanden kommer du ikke bare ud og snakker med mig? Mor ligger hernede, ikke også? Og hun er pustet op, og lige om lidt, så går der hul på hende, og så flyder hun ud over hele kælderen. Stop! Fanden det lugter af. En af jer, der har slået en skid. Hvor er det mor henne? Prøv, vi er nødt til at snakke om det her sammen! Du er syg i hovedet, du er. Hvor har du tegnet og gjort fint plan? Hvorfra kender du vores mor?